Manden på Svanegården med Susse Wold, Willy Ratner, Bodil Utzen og Hans Christensen, Palle Hull, Arthur Jensen og Karl Stegger. Det er så herligt om morgenen, når solen står op. Den står op, som vi ved, inden den aldrig går ned. Den skinner skønt, så humøret går helt op i top. Hvad skulle tage plads? Ja, det var en god idé, da! Ja, så hav, hav, hav. Først med. Ja, først dag. Ja, så kan vi altså se, om der bliver plads til dig bagefter. Åh, herligt, herligt. Aldrig min virse fantasi har jeg tænkt mig, jeg skulle få lov til at se, hvor herres jord fra oven. Ja, nu kan du helt tur gå ind. Jeg tror, jeg er blevet. Jeg er blevet våd i buksen. Ja, jeg er vist tisse i buksen. Du bliver her, knægt. Se nu hen og kom afsted, Jørgen, hvis hun har lyst til at se din far få en røv hul. Nej, hvis du ikke slipper mig, så skriger jeg. Ja, hvem fanden skulle høre? Jeg, for eksempel. Tag så for svin. Du helvedes høj røvet, hva? Jeg har sgu kniven på struben af ham. Ellers så har vi vores helt specielle måde at få folk i fedtefaget på. Ja, det er nu godt at se dig her på Svanegården igen, Henrik. Jeg havde faktisk opgivet håbet. Karl! Hvad skal du gøre, Karl? Så hjælp mig du, Karl! Det kan jeg ikke, Jeppe. Det går op, hold nu vel. Lad det ikke gå ned. Tag en tur på fantasien, hvis du er randen og knaven. Det er en kur, det hjælper godt, hvis man er syrlig i maven. Alt er så let, og du kører rundt i solskinshumør. Det går op for enhver, at der er noget der. Bliver din hverdag for trang? Skal du trælle en sang? Flyv så på fantasien. Hele verden bliver din. Alt er skønt, simpelthen. Det er helt rigtigt, men jeg vil godt ned på jorden igen.